så kunne man, så hvis man havde et frimærke med mig, det ville være sjovt, men nej, det tænker man ikke på. Østergaard prøver selv at få pladsen. Han prøver selv at få pladsen, det er jo tragisk. Det er godt, at han ikke får den. Det ville være et kedeligt frimærke at få. Jeg vil simpelthen blive så vred, hvis jeg nu kommer ind og sagde, jeg vil godt have lagt frimærker til 1000 kroner måske, og så holdt det med Østergaard på, jeg vil da blive rasende, mand. Jeg vil da blive rasende. Tænk, at jeg bare kan tænke så langt. Jeg kan forstå, at jeg kan. Der er der en grund til at putte mig på et frimærke, men der er der ingen grund til at putte Østergaard på nogen som helst mærker. Det skulle da kun være på sådan nogle tilbudsmærker i Bilka eller Lidl, hvor de har firmabrød. De er ikke engang, ved at være i Lidl, de er ikke engang hjemme bare brød.